har jeg gjort. Prøv det dag. Det var dejligt. Så må det stå. Og giv mig min taske. Ja, nej. Og så Sarah. Jeg fik en øje, min negl i dit øje. Hvor er du dum. Tag den ud. Okay, tag den ud. Nu er du her. Nu kan du fortælle, hvad du vil. Tak. Det var... Jeg havde det der. Se her, nu skal vi